Denne del af min pencast handler om diagonalisering. Diagonalisering er en vigtig teknik, fordi den gør det muligt at vise, at mængder ikke er tællelige. Så jeg kan bruge den til at vise overtællelighed. Og jeg kan bruge den til at forstå beviset for, at ATM er uafgørbart. Allerførst, så vil jeg kigge på, hvordan man kan bruge diagonalisering til at vise overtællelighed. Også den her bevisteknik, den skyldes Georg Cantor. Jeg vil vise, at de positive reelle tal er plus, ikke en tællelig mængde. Ja, faktisk kan man vise, at bare vi tager de reelle tal, som er i det lukkede interval fra 0 til 1, ikke er en tællelig mængde. Så bare inden for det lille stykke på tallinjen er der overtællelig mange tal. Der er flere tal, end der er naturlige tal. Men lad os kigge på R+. Og jeg vil vise, at R+ ikke er en tællelig mængde. Så det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil sige, jeg tror først på, at den var antag, at R+ var en tællelig mængde. Jamen, så havde vi, at R+ kunne tælles. Den kunne nummereres, så vi havde det første reelle tal, det andet reelle tal, det tredje reelle tal osv. Hver eneste reelle tal kom med. Vi havde den her korrespondance fra det naturlige tal. Det her, det var billedet af 1, det her var billedet af 2, det var billedet af 3 osv. Men hvis nu R+ har den gode egenskab, at det er en tællelig mængde, og vi har sådan en pæn nummerering som den her, jamen så kunne vi jo skrive vores reelle tal op i et skema. Her har vi R1, her har vi R2, R3, R4, så kan jeg nok ikke nå flere. Og fordi de reelle tal jo er alle de tal, som kan skrives som en decimal ekspansion, så kunne vi have skrevet decimal ekspansionerne herhen langs mod højre. Og jeg sætter kommaerne under hinanden. Det første reelle tal, det kunne for eksempel være pi 3,14159. Nu gider jeg ikke skrive flere decimaler. Det næste, det kunne være en tredjedel. 0,3333 og så videre. Og det næste, det kunne være et eller andet underligt tal, jeg har fundet på. 47,99954 et eller andet, og det næste, det kunne måske være 0,00032, hvad ved jeg. Jeg tror i hvert fald helt naivt på, at jeg kan skrive de reelle tal op. Reelle tal nummer 1 har sin decimal i den første række, reelle tal nummer 2 har sin decimal i anden række, og så fremdeles. Men nu kan jeg lave mig et reelt tal, som ikke kommer med her. Og det laver jeg ved, at jeg går ned langs en stor diagonal af decimaler. Sådan der. Og det jeg gør, det er, at jeg tager de decimaler, som står langs en stor diagonal, og så skriver jeg noget andet, jeg lægger en til. Her skal stå 2. Her skal stå 4. Når jeg så når til 9, så skriver jeg 8 i stedet for. Fordi ellers så skulle jeg... Så skal stå 10, det kan jeg jo ikke. Jeg skal stå 4. Så nu får jeg lavet mig et nyt reelt tal, og jeg skriver 0 foran 0,2484, og så videre kan jeg bygge mit reelle tal
opskriften på at bygge det her reelle tal langs diagonalen, det er, at hvis min tal hedder d, så er den i'te decimal, decimal nummer i mit diagonaltal d, jamen det er simpelthen den i'te decimal i det i'te tal, altså decimal i ri, plus 1, hvis at decimalen her, den ikke er 9. Og hvis den er 9, så lader den være 8. Og det er nogenlunde klart, forhåbentlig, at d er forskelligt fra et hvert tal er i for mindst en decimals vedkommende. Så d er ikke blandt af i'erne. Og det betyder jo så, at den fine afbildning, vi troede på, at der var reelt tal nummer 1, reelt tal nummer 2, reelt tal nummer 3, så videre, det er ikke en afbildning, der er på. Det er ikke en afbildning, der kan være på. Så surjektiv. Og derfor må vi jo have at det positive reelle tal kan ikke være en tællelig mængde. Fordi uanset hvordan jeg prøver at tælle dem, så kan jeg ved min diagonaliseringsmetode lave mig et tal, som ikke kommer med i mit forsøg på nummerering. Så det var diagonalisering, og det er en bevisteknik, som skyldes Georg Cantor. Helt tilsvarende kan man vise, at mængden af uendelige 0,1 følger ikke er tællelig. Det kender jeg nogen, der skal lave en opgave om. Så det vil jeg ikke vise, men en anden ting vil jeg godt lige fortælle om, det er, at den har samme størrelse. Så mængden af sprog over et alfabet. Det vil sige potensmængden af sigma-stjerne. Hvorfor det? Jo, fordi til enhver, eller til et hvert, hedder det selvfølgelig på dansk, til et hvert sprog, L, jamen så findes der svarer, der hedder det. En 0,1 følge. Lad os prøve at tage et eksempel. Det kunne være sproget af alle de strenge over det lille alfabet A, B, hvor at længden af strengen er ulige. Lad os se, hvordan der svarer en 0,1 følge til det. Jo, jeg kan prøve at skrive alle strenge over AB op. Så kommer den tomme streng. Så kommer A. Så kommer B. Så kommer AA. AB. BA. BB. AAA. Nu kan jeg ikke nå flere. Der er i hvert fald ikke plads til flere. Og under alle de strenge, som er med, så skriver jeg et tal, den her med, den her med, den her med, under alle de øvrige, så skriver jeg 0. Og vi kan se, at den her indikatorfølge
jeg kan lave på den her måde, jamen det er jo en uendelig 0-1-følge. Og tilsvarende kan jeg, for enhver 0-1-følge, kan jeg lave mig et sprog, nemlig sproget af alle de strenge, ved hvilket der står 1. Så der må være lige mange sprog og uendelig 0-1-følger. Der er overtællige mange 0-1-følger, derfor må det være overtællige mange sprog.